Du spiller meget, ikke? Jo, det er rigtig fedt at spille. Det er meget underholdende. Hvad er der så spændende ved at spille? Det er underholdning, og hvis du adrenalin boost, når det er, du laver et vanvittigt spil. Hvor lang tid spiller du så? Jeg spiller på en normal hverdag, eller hvad? Ja. Spiller jeg en 4-5 timer. Fedt. Hvad spiller du mest? Jeg spiller mest Counter-Strike. Hvorfor det? Fordi det er et spil, som jeg synes er rigtig underholdende at spille, og som jeg også er rigtig god til. Hvor lang tid spiller du så? Altså... Bare Counter-Strike på en normal eller hvad? Ja. Det er bare det eneste, jeg sidder og spiller. 4-5 timer. Nå. Hvor lang tid har du spillet det? Omkring 2000. 2000 hvad? 2000 timer. Ja, i lang tid. Ja, Bliver du aldrig træt af det? det tror jeg ikke. Jeg vil ikke lige foreløbig. Hvordan går det så med vennerne? Og okay, jeg kan også sidde og spille sammen med dem over Counter-Strike. Det er jo ikke alle venner, der spiller Counter-Strike, er det? Nej, det er en 4-5 stykker, som vi sidder, og så spiller vi fuld hold, og så sidder vi bare og spiller og hygger. Nå, er de lige så gode som dig? Nej. Eller har de et liv? Nej, de er også udenfor. Nå. Hvad med motion? Dyrker du nogensinde det? Ja, en gang imellem. Så kommer vi ud fra, så cykler vi en tur, sådan det er. Det er hyggeligt. Og det er aldrig hårdt? Jo, altid. Ej, det er en joke. Ja, det er sgu lige meget. Hvad så med fritidsaktiviteter som spejder, fodbold og så videre? Nej. Ikke lige PC. Nå, hvordan er det med vennerne? Det er super. What the fuck? Så klipper du. Det vil sige noget klipning sammen og alt det her. Når du spiller, bruger du så nogensinde penge på det? Jeg har jo hørt noget om det der hedder skins. Ja, jeg har brugt en del penge på Counter-Strike. Når du siger en del penge, hvor mange sådan cirka? Næsten $2,000 har jeg brugt. $2,000? Ja. Hvad siger dine forældre til det? Altså, de er ligeglade, for det er mine egne penge, så det siger de ikke noget til. Har du overhovedet fortalt dem det? Ja, det ved de godt. Har du så tjent noget på det? Nej, jeg har tabt en hel del. Tabt en hel del? Ja. Hvorfor? Fordi jeg åbner kasser. Nå. Er du så på det stadie, hvor du er ved at kalde dig selv ludoman, fordi du bliver ved med at købe kasser? Altså, det vil mine forældre sige, at jeg er ludoman, men ja, det er jeg sgu nok også lidt hen af. Føler du så selv, du er afhængig af at spille? Nej, det er jeg ikke. Jeg kan sagtens. Så hvis vi nu tog din computer en uge, så vil du have det helt fint? Ja, det vil jeg ikke have noget imod. Det kan jeg sagtens holde til. Og så prøv at sige det uden at lyve. Det gør jeg. Nå. Hvordan går det så med vennerne i skolen og i fritiden? Det går vel fint nok. Nå. Men nu har vi hørt lidt fra den lærer, at du nogle gange kommer lidt for sent. Ja, nogle gange så misser jeg lige en time eller to, fordi jeg har været lidt for længe op dagen før. Gør dine forældre ikke noget ved det? Ej, det tror jeg sgu ikke, de ved. Hvad med lektier? Glemmer du tit det også? Ej, jeg laver sgu altid med lektier, der er ikke noget der. Nå. Hvordan går det så med dine kærester, hvis vi får lidt af det at vide? Ej, det... Er det totalt privat? Nej, det går rigtig godt og sådan noget. Jeg laver rigtig mange damer, ja. Nej, men tak fordi du kom i dag. Ja, det var så lidt. Vi ses. Det skal du have tak for. Ja, det var så lidt. Hej hej. Nå Jeppe, vi har hørt, du tit spiller med rapper. Mhm. Hvordan synes du det er? Han er underlig. Hvordan er underligt? Han siger sgu en masse underlige ting. Hvordan tror du så det går med hans venner? Er I nogensinde sammen sådan real life, altså? Du ved, Nej, ikke rigtigt. så I er aldrig sådan sammen og... Jo, et par gange, en gang imellem. Nå. Hvordan tror du så det går med hans kærester? Jeg tror, det går fint nok for ham. Jeg tror ikke, han har så meget, så mange dage med hans liv. Han ser lidt ensom ud. Taler han nogensinde om andet end at spille computer? Nej. Er det fordi... Hvad synes du? Synes han er totalt afhængig, eller er det Ja, han er sådan, totalt afhængig. Hvis han stopper, så er det sådan, så får han sådan en abstinens, og han begynder at ryste. Så er det jo ved at være rigtig slemt for rapper. Ja, det er det. Tror du kan hjælpe ham med at fikse det? Nej, Nå, hvorfor ikke? der er sgu ingen, der kan hjælpe ham på det her tidspunkt. Han har været tabt totalt. Ja, Stakkels rapper. han er helt væk. Nå, men tak fordi du kom i dag, Jeppe. Det er i orden. Vi ses med en anden gang. Ja, det gør vi vel. Hej.
Vi har hørt, du er gode venner med rapper. Ja. Synes du, det er et problem, at han spiller så meget, som han gør? Altså, det er selvfølgelig ikke sundt for ham, men igen, han er jo professionel, så det er jo en hobby, han har der. I skolen, hører du ham så tale om andet end computerspil? Ikke rigtigt. Jo, nej, han laver ikke rigtig i skolen. Men, ja, han laver ikke rigtig andet. Er han tit træt og søvnig og sådan noget? Ja, han sidder tit bare ved på sin stol og så ligger os halvsår. Hvad med hans spisevaner? Hvad spiser han for det meste? Han æder ingenting i skolen, han æder ikke morgenmad, han spiser kun om aftenen. Så han er... Ja, det er vel ikke helt sundt for ham. Nej. Men spiller du så tit med ham? Ja, det gør faktisk hver dag, stort set. Hvad spiller I? Counter-Strike, Global Office. Og aldrig andet? Nej, ikke rigtigt. Jo, nogle gange Rust. Ser du... Ja, nu har vi fået at vide at han bruger mange penge på det. Bruger han nogensinde penge på sine venner? Nogle gange, men det er sjældent. Han tager jo altså tit sine ting inden for det spil, men igen, han bruger så mange penge, han kan på det. Fordi ja, igen, det er en hobby. Nå, tak fordi du var her i dag. Nå Jeppe, nu har vi hørt. Nå, Jeppe. Tjek it. Ja, jeg tror, jeg vil have ingen til. Hvis man skal ikke kunne køre det, for man kunne køre det, så man ikke godt det i sidste. Nå Jeppe, vi har hørt. Tror jeg nok. Hvordan? Ja, det er sgu rigtig fedt. Der var det færdigt. Det så skal jeg prøve. Fuck, du er god, Jeppe. Det Du er en rapper. Hvad? Du er en rapper. Ja, selvfølgelig er det. Skal lige... Det var så op. Er vi i gang? Jamen, den recorder hele tiden. Hej! Nå. Hej, bror! Det lugter. Hej, bror! Jeg er i fjernsynet! Nå, jeg er på god. Det tager vi med. Så. Nej, vel. Nå, vi har hørt, du er gode venner med rapper. Ja. Jeg skulle lige ud i gang. Kom, start. Take 2.